Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en squad-billeder igen med 15k som samlet pris for holdet. Og det her er igen et hybridhold med den græske og den skotske liga med både guld, sølv og bronze spillere. Og det spiller rigtig godt in-game, så vi starter med målmanden fra Grækenland, eller den græske liga. Vi har Roberto her. Meget. Han har okay stats. 77 i diving, 85 i reflekser og 79 i spark. Det er sådan det bedste ved ham, og han performer rigtig godt in-game, så der er egentlig ikke så meget at klage over. Vi tager centerback fra højre af, og der har vi en fra den skotske liga, Mulgrew, der er egentlig bare, han er mest en kemimæssigt, og 73 passing, hvilket er godt for en centerback, og 73 hitting, det er sådan det mest ved ham. Og ja, så går vi videre til vores to andre midterforsvarer, som så er græske. Vi har Papadopoulos fra Olympiakos, og så har vi også Manoulias, som også er fra Olympiakos. Og det er faktisk to rigtig gode spillere. Manoulias med 74 pace, 75 defending og 78 hitting, 27 shooting, det er faktisk rigtig dårligt, men han kommer aldrig med op, så jeg mærker det egentlig ikke. Så har vi Papadopoulos her, som med 75 pace, 78 defending og 78 hitting. Han er en rigtig god forsvarsspiller, god med pacen og sådan 1,88 høj, så jeg har ikke sådan noget at klage over omkring ham. Så har vi vores to CDM'er her. Den ene det er Maniatis, igen fra Olympiakos, og så den anden det er Brown fra Celtic. Og hvis vi starter med Maniatis, 77 pace, 70 dribling, 74 passing og 74 defending. Han er sådan den defensive op, han er rigtig god til at komme med hjem, og han er bare en fantastisk god spiller til 350 coins. Så har vi så Brown her, der virkelig med 86 pace, 73 dribling og 73 passing er en vanvittig CDM. Jeg tror faktisk, han er den hurtigste CDM, jeg har set i spillet. Men han koster så også 2200 coins, hvilket også er forståeligt nok. Men han er en rigtig, rigtig god spiller, så jeg synes, I kan gå ud og prøve ham. Så har vi vores højre midt her, der hedder, hvor har vi ham? Vi har ham der. Det er Sproul fra den skotske liga, 90 pace og 76 dribling. Det er sådan det eneste gode stats han har, ellers så har han faktisk ikke særlig gode stats, men han performer godt in-game, så det så jeg har det egentlig fint med det. Ja. Så har vi vores venstre midt, som selvfølgelig er Georgios Samaras fra Celtic, og han har rigtig gode stats, 85 pace, 74 dribling og 75 hitting. Han er en rigtig god spiller, og han er rigtig høj, så ligesom Hyseklip på et andet hold vi havde, så er han vanvittigt svær at stoppe, når han kommer op i fart. Og jeg er faktisk en af de bedste spillere, der er på holdet ifølge mig i in-game. Så har vi på den offensive midt, der har vi den mest vanvittige bronzespiller jeg har haft. Vi har Gold fra Dundee United, 86 pace, 70 dribling og 54 passing. Det undrer mig egentlig, at jeg har så lidt i passing før. Jeg har vanvittig passing in-game, og ja, som sagt før den bedste bronzespiller jeg har haft i spillet. Så kommer vi op til de to angribere, hvor vi har Good Willie fra også Dundee United, og Sifty, som sjovt nok også er fra Dundee United. Hvis vi lige går dem igennem, så har vi Sifty her med 81 pace og 60 shooting, og han er 1,85 høj, så han er rigtig stor, og det kan man også se, når han løber. Han trumler igennem dem, når han bliver stukket i dybden, og det er bare super fedt. Så har vi Goodwill her, der er lidt mere, han er lidt mindre, men lidt hurtigere, 86 pace, 71 dribling og 74 hitting. Igen en vanvittig spiller. Og
tror faktisk han er den jeg selv synes der det er ham jeg synes egentlig der er bedst på holdet i forhold til selvom han kun har scoret 1 mål som angriber. Det er måske ikke det bedste. Men ja, det er det holdet, og det har performet rigtig godt in-game til de penge der er kostet. Så jeg har bestemt slet ikke noget at klage over. Og det var holdet. Tak fordi I gider at se med, og vi ses næste gang til endnu en video. Vi ses.